Jeg har levet hele mit liv med musik, og musik har givet mig oplevelsen af at blive mere rummelig, åben og få energi, arbejdsglæde. I skal have en samtale omkring musik i et lille minuts tid, men I skal have lukkede øjne. Og så læg mærke til, hvordan det er anderledes. I dag, hvor folk arbejder i høj grad i selvstyrende teams, så er det utrolig vigtigt, at de kan fungere sammen. Og det er lige præcis der, hvor man kan lære noget af musikken. Fordi det her, det handler om trivsel, og det er der utrolig stor fokus på i de her år, blandt andet på grund af stress. Der blev hurtigt sat ned det igen. Vi klapper videre. Som musiker, der bliver man kastet ud i alle mulige forskellige spillesteder rundt omkring i verden, og det er enormt sjovt. Men det er også ukendt. Man ved ikke, hvilket sted man kommer hen, og man bliver nødt til at gøre sit yderste, sit bedste, altid. Man bliver nødt til at være topmotiveret, hvad enten man spiller for 40.000 mennesker i parken, eller for 12 mennesker i Ledøje Smørum. En af de helt specifikke ting, jeg arbejder med, og det er rundt omkring i Danmark, for eksempel på Grundfos, det er det her med at tage et enkelt nummer, og så lade det sætte en stemning. Altså motivere folk til, når vi hører det her nummer, så sker der det her. Og det vil simpelthen sige, at man vender sig til, at når det nummer spiller, så sker der det her. Så skal vi løse den her pågældende opgave. Det får mig til at tænke musik i et andet univers, end det jeg ellers har gjort. Det, fordi, og specielt kulturelt forbundet. Jeg er meget vant til at høre musik, som hvad skal man sige, er forbundet med min kultur og min opvækst. Og alt det her, som er verdensmusik for mig, det er nyt. Altså, aldrig hørt det før. Vi skal bruge vores hørelse til at lytte efter, hvad der foregår. Og det gør vi ved at dykke ned i, finde ud af, hvad er egentlig kvalitet, hvordan kan vi opleve det, bruge det og anvende det. Ikke bare i musikalsk sammenhæng, men i alle livets forhold. For mig handler det om det her med evnen til både at lytte efter en eller anden form for musik. Det handler også om at lytte efter på, hvad folk siger. Ofte så har vi en ikke-kvalitativ lytning. Altså man lytter ikke til folk, man har nogle fordomme om, hvad de vil sige, og så hører man ikke sætningen færdig. Men hvis man er ordentligt tilstedeværende og hører ordentligt efter, hvad folk siger, så sker der noget helt andet i samarbejdet. Jeg synes, det er vældig spændende, at det åbner en helt ny verden for mig. Altså, jeg hører ikke ret meget ordentlig musik, eller jeg hører ikke ordentligt efter. Jeg ved, at musik kan bruges til som kilde til energi, til forståelse, til opmærksomhed, til tolerance. Og derfor tror jeg, det er rigtig, rigtig sjovt, rigtig vigtigt, rigtig interessant at bruge musik som værktøj til at simpelthen få en bedre arbejdsplads. Og det er simpelthen så billigt at bede folk om at tage deres mobil, eller deres iPod, eller hvad de nu har, deres musikspiller med, og udvælge 3 numre, som de ved kan motivere dem, og så sætte det i ørerne, og når de sidder og arbejder individuelt, så får dem til at gøre det. Det er også utrolig enkelt at finde et nummer, som man synes, det er det her nummer, vi spiller her hos os, bare 1 gang om ugen, eller måske hver anden dag. Så specielt, det er det, der samler os. Det er jo hyggeligt nok at få en lille sludder om musik og så videre, men hvad vil I gøre ved det? Hvornår kan I trække det her ind i jeres hverdag og høre noget mærkelig musik, noget anderledes musik, eller noget almindelig musik, som for eksempel 12-tone musik? Når vi kommer ud til jer, så udfordrer vi jeres måde at lytte på. Vi skærper jeres opmærksomhed, blandt andet ved at spille en masse vidunderlig og mærkelig anderledes musik for jer, både på CD og selvfølgelig også live, fordi jeg tager også min saxofon med. Og så skal vi også nok finde ud af at aktivere jer, for I skal ikke sidde stille hele tiden. Og effekten er, at I begynder at bruge musikken som et procesværktøj. At I evner at bruge det til motivation. At I evner at bruge musikken til at sætte ramme om jeres hverdag. At I evner til mere og mere at tænke musikken ind som noget, man kan meget billigt bruge til at blive skarpere, mere motiveret og mere koncentreret.